Maleren Christen Zahrtmann havde flere helte i sit liv. Personer, som han dyrkede meget indgående og levede sig ind i. En af dem var Christian IV's yndlingsdatter, Leonora Christine, som jo havde en meget omskiftelig tilværelse. Først var hun kongens yndlingsdatter, første dame i landet, og så da Christian IV var død, og hans søn kom til, så blev hun fængslet, fordi den nye første dame, Sophie Amalie, og hun ikke kunne sammen. Og en følge af, at Zahrtmann gik så meget op i Leonora Christines liv, det var ikke bare, at han malede en masse billeder af hende, men han har også malet et billede af Sophie Amalies død. Og det er den mest grumme og grufulde død, man kan forestille sig. Alt det had, han har følt over for Sophie Amalie på grund af hendes behandling af Leonora Christine, det kom ud i det her billede. Det er den mest grumme måde at dø på, og hun har en masse penge, men hvad hjælper det i dødsøjeblikket? Det er et af de mere ekstreme dødsbilleder, der er i dansk kunst. Ellers at behandle døden på en helt anden måde. Prøv at kaste et blik på, hvordan Anna Ancher skildrer en begravelse.